Genfra, kom nu! Kom nu! Søren Krogh er kommet godt i gang i rollen som fodboldchef i AaB. Okay. Der er jo mange ting i den her rolle, men altså primært handler det om at være med til at samle klubben, altså ind under en spillestil, være med til at skabe rød tråd, sammenhæng, og så sørge for, at der bliver arbejdet for en fælles plan og fælles mål i samarbejde med alle de her dygtige mennesker, der er. Fokus på koncentration og pres, selvfølgelig. Når man går ud og ser et OB U14-hold, så skulle man gerne kunne genkende noget, når man så ser dem spille herude på Hornevej, og så tager ind på stadion, og så ser Superliga-holdet spille om søndag. Det er noget af det, Søren han skal hjælpe med, så vi bliver endnu dygtigere og endnu skarpere, selvom vi har gjort det godt, til at få vores egne talenter igennem til førsteholdet. Jeg vil sørge for at bruge en masse tid på alle holdene og være meget med på banen også, så meget som muligt. Så det er selvfølgelig vigtigt, at jeg har fingrene ned i mulden, hvor det i virkeligheden foregår, og det er ligesom, det berettiger også, at jeg kan komme med min input og min indspark til, hvordan vi hele tiden optimerer, og hvordan vi bliver bedre, og vi bliver dygtigere hver dag. Godt til det her! Godt top! Søren Krogh, der som fodboldchef udfylder Poul Erik Andreasens tidligere rolle, kommer til AaB fra en baggrund i FC Nordsjælland. Alright. Vi ved først af alt, at han er en god person med det job her, og den rolle, han har, der er mange berøringsflader, og man skal være god til at samarbejde. Det ved vi, Søren han er, kvæg hans personlighed. Og derude så kan Søren jo bidrage med en fodboldfaglighed på et meget, meget højt niveau herhjemme i Danmark. Han har gået i et rigtig godt miljø, træningsmiljø, med mange dygtige trænerkollegaer i Nordsjælland også, og det er jo, kan man sige, det er jo positivt for os, at det kan vi også drage nytte af, få nogle gode diskussioner op at stå, hvordan vi skal udvikle holdet i den rigtige retning, klubben i den rigtige retning. Jeg kommer fra et hus, hvor vi har været rigtig dygtige til at bruge egne spillere og få frembragt nogle talenter på førsteholdet, og det er jo klart, det er også noget, vi vil gerne have i AaB, så det er ligesom den filosofi, jeg kommer fra, som vi også skal have. Vi har været gode til det her, og er gode til det her, men gerne endnu mere. Netop AaB's filosofi var en af hovedårsagerne til, at Søren Krogh valgte at skifte til AaB. Jeg synes, det var spændende at skulle arbejde på lidt mere overordnede linjer. Og den filosofi og den måde at tænke fodbold på, som AaB har, den tiltaler mig. Og vi er på samme side. Det er en god, homogen, hårdarbejdende gruppe, jeg er kommet til. Og jeg tænker med det, der er her, det, der eksisterer her nu, og så de ting, jeg kan bringe ind udefra, så har jeg en forventning om, at vi inden for en periode ser noget gå op i en høj enhed. Og det er ligesom ambitionen med det her. Det kan godt tage lidt tid, men jeg har en fornemmelse med, at der godt kan ske nogle spændende ting her. Okay, hvor er det? 2. Hvad skal jeg lige gøre? 2 til 2. Godt arbejde. 6.